skal lave en taste på den her mega mumse lækre tærte. Ej, Carla, det skal vi ikke. Men vi skal da lave en book trailer, og vi skal anmelde den her mega gode bog. Nemlig Klovnejagten af L.G. Jensen. Og illustreret af Martin Savne. Om Frede Hassan Bullopbrausen tager i Vincents mørk cirkus. Ja, og den er mega uhyggelig. Astrid er blevet mega bange for Klovnejagten nu. Hun er ved at tisse i bukserne hver nat. Ej, det er altså ikke. Vil du så ikke med i cirkus? Men i hvert fald, Frede Bullopbraus tager cirkus. Og det går en smule amok. Ja, det må man jo nok sige, for når dæmonens klovn kommer op af helvede, kommer der kaos og en mærkelig lukkesvogn. Men bogen er i hvert fald super god, og vi vil give den cirka 3-4 stjerner. Ej, jeg vil nu give den 2 stjerner. Og så tror det mener jeg slet. Så kan jeg bedre den. Jeg synes, vi skal give den 2 stjerner. Ej, Astrid, 3 stjerner, eller jeg smadrer den her i fæset på dig. Ej, slå af, Astrid, og tænk at chill på, så var en prank på, ligesom i den der Alexander Husum sang. Prank på. Vi giver bogen 2 stjerner. Okay, vi giver bogen 3 stjerner. Fordi at det er faktisk en rigtig god bog, det er bare ikke, hvad vi normalt vil vælge at læse. Ja. Og vi anbefaler den til cirka 10-13 år. Eller lige hvis du swag. Det er nemlig rigtigt. Okay, men den her bog, den kan bruges til alting. Og jeg mener alting. Altså, du kan bruge den til at læse i, hvis man har lyst til det. Du kan bruge den som toiletpapir. Du kan bruge den som skærbræt, hvis du gerne vil skære grøntsager med den. Eller kød. Eller slik, eller hvad du kan finde på inde i dit lille hoved. Du kan også bruge den til at dræbe klovne, hvis du har lyst til det. Så. Du kan bare bruge den til alting. Så ja. Kan få at se dit hjerte.